Den er jo lidt tryg i næsen, kan man jo sige. Men okay, med en 20-25 km/t ind i, så... Ej, og ned i dækket. Tror du det er godt? Har den altid været nede i dækket? Ja. Nej, hvorfor? Prøv at se farve det, jeg over på den. Jeg må spise kartofler her. Er du rødt, den ser skævt på? Ej, det må være ned med skærm. Altså skærmen, du får det. Nej, jeg tror det ikke, fordi det virker sådan, når du kører. Nå, okay. Ej, det kamper måske også lidt. Lidt rigeligt måske endda. Ja, bare lidt. Det er altid også. Kan jeg hjælpe op på den? Ikke mere til. Hvad? Vi skal bruge lidt noget stof. Nej, det kan ikke komme i gear eller noget. Man skal slå bilen, og kan man ikke gear. Og der er også blevet lidt lille smule for lidt plads inde, er der ikke? Man er sikkert bare med. Ja, det er Det er så hun vand på køleren. Ja, Altid. Ej. Det var godt, at vi kørte med. Det er jo en ret spændende ting. Jeg tror, hun ikke har sat sig nu. Hvor er det så, der større meget godt her på morgen? Ja. Det kan ikke give. Og hør, så står den meget efter til dig. Det er så ikke gas, der er helt kød. Kom med. Det var altså sjovt i går aften. Er du røget? Nej, nu ligger der bare på dig. Jeg kan bare ikke finde min nøgle, jeg kan ikke. Hvor ligger ude et eller andet sted? Jeg kan ikke finde den. Jeg har været over til det. Ej, der sad vi i går, da. Ej. Synes, det damper lidt. Jeg forstår ikke, hvorfor den ikke kunne trække i går. Nej. Det kommer altså nu. Ja. Det var jo. Jeg kan ikke ramme. Og så er det bare. Der var en god for til.